dag skal vi lave et I Heart Fall tag, fordi det er efterår. Det er lige blevet efterår, og det er faktisk rimelig koldt udenfor. Sådan ret koldt, vi har vinduet åbent. Ja. Hvis det ikke hører, så er det ikke hører. Ja. Sjovt. Ja. Men jeg har spørgsmålene på min telefon. Pænt bare i verden. Nå. Hvem har så bare på? Bare nogle piger. Okay. Bare nogle piger? Bare nogle piger. Det første spørgsmål er... Vi skal måske lige først sige, at vi har ændret lidt på spørgsmålene, fordi at der er mange af dem, der ikke er tilpasset til amerikanske og vi har ikke sådan så mange duftlys eller sådan noget. Eller Starbucks. Med forskellige. Det første spørgsmål er yndlingslæbeprodukt til efterår. Ja, nu åbner jeg for tidligt. Men min, det er den her fra MAC, og hvis vi ved, hvis vi tager den for langt frem, så fokuserer den ikke. Ja. Min er det her fra MAC, i farven Cream in Your Coffee, og jeg tager sådan her. Den er meget mørk. Godt ja, de er mørkere meget. Det kan være, vi kan sætte nogle billeder af den. Det kan eventuelt godt være. Men jeg har også en fra MAC. Vi kan godt lide MAC. Vi kan godt lide MAC, fordi... Jeg har kun den der fra MAC, vi kan godt lide MAC. Men ja. Jeg har lidt mere. Men min den hedder Hang Up, og det er sådan en meget mørk lilla. Ja, den minder om Rebel, hvis I kender den. Det kender I de fleste nok. Den minder rigtig meget om den. Den er så meget mørk og lilla, og ja, den er bare rigtig flot. Den er rigtig god til at komme ud på et sidespor sådan ret meget. Så. Ja. Hvis det er, så må vi lige... Okay. Det andet spørgsmål er yndlings nejlak. Og min er sådan lidt random mærke, som hedder Nordic Cap of Sweden. I sådan en supermarked i Sverige faktisk. Sjovt nok, Sweden. Men den var udsolgt, og den kostede virkelig næsten ingenting. Og den er bare mega pæn, og den ligger faktisk også pænt. Min koster sådan 65 kroner. Og pæn på. Og den er sådan helt mørkeblå, så det var rigtig pænt til efteråret. Jeg har den her fra OPI. Den er fra James Bond kollektionen, så jeg tror ikke man kan få den mere. Den er det er fordi Casino Royale, det er fra James Bond, den er fint, der hedder. Jeg har også en anden en derfra. Jeg har købt den sammen med den, tror jeg. Men den er på udsalg, så det er rigtig godt. Kigger bare en spejl, det er lidt midt nu. Der er et spejl bag os, eller bag kameraet, ikke bag. Yndlings varme drikke er nummer 3. Så. Ja, min er den her te fra Fræsted te. Sjovt nok. Og den hedder grøn tranebær æblete. Den her den er købt i Søster Milane til 25 kroner, så den er dyr. I Netto til 12 kroner. Så en anden en, ikke den der. Okay. Min er bare varm kakao. Jeg har ikke rigtig nogen speciel om kakao. Jeg elsker bare varm kakao. Nummer 4. Yndlingsstift. Altså sådan parfume. Lys body lotion. Ja. Like that. Ja, spørgsmål 4. Ja. Yndlingsstift. Og min det er Lady Million, den er. Min er den her. Disney Store Wonder. Dufter godt. Vanilje. Rigtig god. Ja. Super. Yndlingstilbehør. Mit er det her ur. Det er fra Sekunda, og det kan vi låne. Og det er sådan rigtig pænt roseguld. Det gør det. Mit er, eller mine. Og de her perlering fra Røn. Yes. Spørgsmål nummer 6. Yndlings Halloween eller tv-show? Pretty Liars. Film. Eller tv-show. Pretty Liars. Halloween er det sat i toget. Det er mit yndlings overalt. Ja. Sat i toget? Yndlings efterårssnack. Æbler skåret i tær med kanelsukker. Det er godt. Ja. Jeg kan bedre lide det kun med kanel på. Kage også godt. Eller popcorn, varm popcorn. Ja. Hvis du klæder dig ud, hvad klæder du så ud som, når det er Halloween? Vi klæder sig ud. Nej, vi klæder sig sidste år var jeg dukke. Jeg tror ikke, jeg har klædt mig ud de sidste 4-5 år. Så ja. Sidste år var jeg til sådan noget Pretty Liars, Halloween, dims. Ja. Okay. Når vi skulle klæde os ud. Yndlingsting ud efteråret. Er det koldt? Så er det hyggeligt. Altså, det er ligesom det varmt, og man kan begynde at drikke varm kakao og varm drikke. Ja. Okay. Yndlingssweater. Det er start. Ja. Min er den her fra Pieces. Kan jeg godt lide. Pænt, ja. Eller den her på, som er mere en cardigan fra Outfitters Nation. Købt i Outfitters, tror jeg. Jeg har fået den i juli. Min det er den her
Den her er sweater, som er sådan lidt... godt. Den er sådan lidt crop-agtig, og så er den sådan blå og rød med glimmer. Og den er fra New York. Så den er god. Den er varm. Den er god. Ja. Så det var vist bare lidt for den her. Så håber I nyder efterår. Sig ja. Ses og like. Like, Abonner. subscribe, kommenter.